sammen med en række flyet gav de piloter, som var uddannet før krigen i de danske flystyrker, en mulighed for at smage på det nyere teknologi, og så fik de genopbygget deres flyveegenskaber. Selve typen var jo ved at være bedaget. Det amerikanske jægerfly. Til forskel fra Spitfire. Se de fantastiske fly, så kan man godt undre sig en del over, hvorfor har vi en Mustang med i et militært airshow, for det danske flyvåben har jo aldrig fløjet en Mustang. Men der er faktisk en forbindelse. Der begyndte at sende elever til USA. Og de første hold, som blev sendt til USA, når de kom derover, og der er nogle af jer, der har set en ny Top Gun-film, så vil I se til sidst i filmen, at der flyver siger noget her, ham der blev udbordet. Han startede men han flyver i sådan nogle skudt 5 andre fly ned. Det klarer han lige på en dag. Og det fortæller jo noget om, hvad manøvredygtig lige præcis det fly det er. Så længe den er ude imod banen nu, så skulle de komme højere. Men vi skal lige nødsynet af flyet.